Og så bestræber vi også sådan set på, ikke at klippe. Ja. Så får det, så er det lov til at stå ret ja. øh, råt. Super. Jeg hedder Mette Frederiksen. Jeg er statsminister i Danmark og formand for Socialdemokratiet. De seneste tre år har du måske mest set mig holde pressemøde i spejlsalen. Inden jeg går ind i den dør, så har der været tvivl og mange svære overvejelser. For der findes sjældent én nem løsning. På de store spørgsmål. Især i de her år, hvor der er mange kriser. I den her podcast der håber jeg, at der bliver tid til flere af de nuancer, som nogle gange forsvinder i den offentlige politiske debat. Tid til en ærlig snak om de dilemmaer, som vores verden unægteligt rummer. Velkommen til min podcast Statsministeren Spørger. Velkommen. Pelle. Dragsted, til øh, den her podcast. Chef-idologen <laughs> på, øh, på den danske venstrefløj og en øh, øh, kløgtig en af slagsen, øh, tak. Alt for meget. <laughs> Jamen nu får vi at se, hvordan, hvordan vores øh, snak går i dag. Jeg vil gerne øh, invitere dig øh, ind i dag, fordi jeg synes, vi har nogle åbenlyse dilemmaer omkring vores store byer i Danmark og ikke mindst øh, omkring mm. vores hovedstad. Jeg er jo en af dem, jeg elsker. København. Og jeg synes, det er en... Og Frederiksberg, øh... selvfølgelig. Og Frederiksberg selvfølgelig. Og mm. selvfølgelig. Det hænger sammen. Vi har en, en, en sammenhængende hovedstad. Øh, så lad mig sige det sådan. Jeg elsker vores hovedstad. Jeg elsker en sommeraften, hvor der er flere cykler på vejene, end der er biler, og hvor folk mm. kan bade øh, i havnen, og hvor man er stadigvæk nogenlunde tryg. Og en by, som øh, synes jeg ulig nogle af de andre store byer i verden, ikke er blevet tømt for mennesker, øh, som vi ser mange andre steder. Men jeg, er også, øh, jeg kan jo også se en udvikling, hvor øh, os, der har børn, har meget, meget svært ved at se, hvordan de, de skal kunne flytte hjem fra og få en bolig. Og øh, kan jo også se, at der tit er modstand mod nogle af de udviklingsprojekter af byen, som jeg tror, folk vil ende med at være glade for, hvis de engang bliver etableret. Det kan vi måske vende tilbage til. Så det er derfor, du er inviteret ind i dag til i virkeligheden en snak om boligpolitik, men også vores, vores by og vores hovedstad. Hvis jeg må have lov at åbne på et spørgsmål, og så er mikrofonen din. Du har selv børn, og du bor på Frederiksberg, eller I bor på Frederiksberg. Tror du, de får råd til at bo i København? Ikke hvis de skal ud og erhverve sig noget på almindelige markedsvilkår. Altså at med den udvikling, der er i boligpriserne, for eksempel på ejerlejligheder, men jo i høj grad også efterhånden på andelsboliger, der kan en almindelig, altså en helt almindelig lønmodtagerfamilie med to almindelige LO-indkomster, FO-indkomster, ikke få et lån til en treværelseslejlighed. Så det er der, vi er lige nu, og det er gået utrolig stærkt. Altså jeg tror, vi skal være meget opmærksomme på, at det er sådan lidt en perfect storm på den negative måde. Altså vi har priserne på ejer- og andelsboliger, som går opad andelsboliger på grund af den liberalisering, som, som Anders Fogh gennemførte. og så samtidig så ser vi, at på lejeboligområdet, der forsvinder mange af de billige lejeboliger, fordi de her giganter som Blackstone og andre er kommet ind og opkøbt de her ejendomme, som måske tidligere varede af Enkefru et eller andet. Og samtidig er, byggeriet af almene boliger jo næsten gået i stå. Så den udvikling betyder, at lige nu bygges der næsten kun dyre boliger, udlændingsboliger, private og de eksisterende billige boliger forsvinder bare. Så, så for mig at se, står vi virkelig ved en skillevej, hvor vi skal beslutte, hvad er det for en hovedstad, vi gerne vil have, også om, om 5, 10 og, og 20 år. Fordi hvis først det er kørt i den retning, så er det utrolig svært at vinde om. Men så lad os lige starte der. Hvad er det for et København? Og det gælder selvfølgelig, mm. altså alle de tendenser, der er i København, vil jo have samme effekt i de andre store byer mm. i Danmark, bare i, i mindre grad. Øh, men men os, hvis vi lige prøver at blive i København, og vi tager Frederiksberg med ind i... Det, det er fint. Ind i også. Det må du ikke også. sige derude, at jeg har sagt. <laughs> øh, hvad er så... Øh, lad os lige prøve at starte der. Hvordan ser vores mm. drømmeby og vores drømmehovedstad ud? Mm. Altså først og fremmest, så synes jeg, man skal huske, alt er ikke dårligt. Altså jeg synes, at det røde flertal i København gennem de sidste 20 år har gjort rigtig meget godt for byen. Altså... Øh, når jeg husker tilbage til min egen ungdom, så var der ikke så mange fælles arealer udenfor. Det kan du sikkert også huske. Altså noget som, hvis man tænker på handtoget for eksempel, det var jo altså et nedslidt, sørgeligt område i dag, der hænger folk ud med børnefamilier og loppemarkeder, altså på Sønder Boulevard, Dronning Lyses Bro, de brede fortoge, hele havneområdet, som er åbnet op for almindelige mennesker. Så der bliver snakket meget om det, der nogen kalder gentrificering, ligesom at vi har en by, som bliver mere og mere kun for de rigeste. Men, men der er også en modgående tendens, der er, at vi har fået meget mere fælles. Altså folk hænger mere ud, ligesom vi kender fra Sydeuropa på, på åbne pladser. Og og det synes jeg er helt fantastisk. Altså ikke mindst det, at vi har lavet en badeplads for os alle sammen midt i København. Det, der er bekymrende, det er først og fremmest boligudviklingen. Og, og min drøm er jo en by, hvor vi bor blandet, og hvor helt almindelige lønmodtagere kan bo, men også folkepensionister, også studerende, også mennesker, der har været så uheldige, måske få en arbejdsskade på førtidspension. og det er den udvikling, der lige nu går rigtig, rigtig stærkt i den forkerte retning. Og hvis vi ikke gør noget, hvis vi lader stå til og det til, til markedskræfterne, så, så, løses det problem ikke. Og, og, der hvor, hvis jeg skal åbne op for, derfor vi måske har en uenighed, det er jo, at, at, den strategi, jeg synes måske, Socialdemokraterne har så stået lidt for, det der med, at vi skal bare bygge. Fordi hvis vi bare bygger nok, så kommer priserne ned. Men det er bare ikke virket nogen steder. Der er ikke nogen store by, når Oslo, Stockholm, London og andre steder, hvor man har haft det her byggeboom, hvor det har bragt priserne ned. Og ser vi på København, så er der jo også blevet bygget massivt i de sidste 10 år, og alligevel så er priserne stukket af. Så for mig så handler det ikke bare om at bygge mere, det handler om at bygge billigt. Og det er vi simpelthen ikke gode nok til. Og hvis ikke vi gør det, hvis ikke vi griber ind politisk fra regeringen, og selvfølgelig også lokalt og skaber... Altså overtager i højere grad styringen og ikke overlader det til markedskræfterne, jamen så, så ender vi med en by, som ser meget anderledes ud end i dag. Men så lad os prøve at tage fat i en enighed. Fordi jeg er enig med dig, det er, det er ikke ligegyldigt, øh, hvad prisen bliver på de nye øh, lejligheder, rækkehus og mm. andre ting, der er. Og det, det er jo helt åbenlyst. Altså fordi, hvis vi, hvis vi vil have en blandet by, jamen så er der også en grænse for, hvor, hvor høj en husleje vi kan acceptere. Uh, og det er jo også uh, rigtig, rigtig ærgerligt for den, en helt almindelig familie i København, hvis alle, altså hvis mm. det meste af sin indtægt i virkeligheden går med at bo. Fordi man skal også kunne andre ting i, i livet. Så den køber jeg sådan set. Det, det er ikke nok bare at bygge. Vi bliver også nødt til at sikre os, at der er nogle boliger, der er der er råd til at betale. Mm. Men jeg tænker at alligevel, at vi er enige om, at vi har behov for nogle flere boliger. Fordi selvom. Jeg synes, vi skal gøre rigtig meget for, at folk også kan bo i provinsen. Mm. Og vi er i gang med en masse ting, altså udflytning af uddannelser, nærhospitaler og andre ting. Så er der jo en søgning ind imod byen, som er i hele verden, og den vil også, tror jeg, blive ved med at være i Danmark. Så der skal vel også bygges nogle flere boliger. Det skal der. Men, men netop det faktum, at vi er i byerne, hvor der ligesom er nogle fysiske begrænsninger, gør jo, at vi skal være endnu stærkere til at prioritere, at når vi bygger, så bygger vi det, vi har brug for, og ikke det, vi ikke har brug for. Og vi har ikke, mine øjne i hvert fald, brug for flere dyre private udlandingsboliger. Men det er det, vi bygger. Så for mig at se, så bliver vi nødt til at have en snak om, når vi snakker om, hvor meget der skal bygges, så er det vigtigste spørgsmål, hvad er det, vi bygger? Altså, for hvis vi overlader de få kvadratmeter, om så må sige, der er tilbage i vores by, til, til, til private udviklere, som bygger dyrt udlejningsboliger, men så har vi ikke flere kvadrat, kvadratmeter at bygge på. Så er det rigtigt. Vi kan jo godt. Vi bygde de sidste grønne områder. Vi kan også godt indvinde land, ligesom man, man prøver med Lynetteholmen. Men på et eller andet tidspunkt, så løber man tør for land. Øh, og det er derfor, Men synes du, at... vi er der allerede nu? Altså, vil, du, vil du mene, at vi ikke kan bygge mere i København? Nej, jeg mener, der er absolut steder, vi kan bygge. Også ret meget. Der er også masser af steder, vi efter min mening kan få Altså det vil sige for eksempel bygge nogle tagetager ovenpå. Men for mig er det afgørende bare, at når vi så gør det, så sikrer vi, at, det, at der bygges det, vi har brug for, nemlig billige boliger. Og der er det som, som, jeg ser det, er slet, slet ikke tilstrækkeligt at bygge 25 procent af almen, heller ikke 33 procent, for det betyder jo 67 procent af det, vi bygger, det er det, vi ikke har brug for. Altså, og, og jeg tror, at, jeg tror, at det vi... Men har, vil, jeg... tror ikke også egentlig, hvis vi skal være ærlige over hinanden, at vi har et dilemma der, fordi øh, altså, jeg er jo socialdemokrat, jeg er jo, jeg er jo, jeg er jo født i den almene boligsektor, mm. og mit parti hænger fuldstændig uløseligt sammen med det at sikre ordentlig, billige, men også kvalitetsboliger til alle mennesker i Danmark, også mm. når man for eksempel har været udsat for en arbejdsulykke, eller bliver skilt, mm. eller når der er andre livskriser, hvor man pludselig står og har behov for en bolig. Men jeg kan jo også mærke hos mange mennesker, at de faktisk gerne vil eje deres bolig. Men sagen er jo, at der bliver bare heller ikke bygget ejerboliger længere. Altså det, der bliver bygget i København, det er stort set kun private udlejningsbyggeri. og det er jo fordi, det er der bedst kan betale sig, når man er developer, fordi du både får, at du kan skrue lejen op, fordi vi ikke længere regulerer lejen i ny nybyggeriet, det kan vi lige vende tilbage til måske, hvorfor vi ikke gør det, men øh, det vil sige, at du kan skrue lejen løbende op, men du kapitaliserer jo også den værdistigning, der kommer i jorden, ved at, ved at du selv beholder ejerskabet som, som developer, det, det er derfor, det er simpelthen markedskræfterne, der gør, at det er det, der bliver bygget, og det, og det er jo egentlig det, der er min pointe, og nu siger at du, at det socialdemokrater? Det ved jeg jo godt, men, men den socialdemokratiske øh, holdning til de her ting har også sådan ændret sig gennem tiden. Altså, jeg turnerer jo tit rundt med et citat af Jens Otto Krag, hvor han siger, at boligen er et socialt gode. Det er ikke noget, hvor prisen skal bestemmes og udbyde efterspørgsel efter, efter sociale hensyn. Og det var jo i mange år socialdemokraternes byudviklingspolitik, at, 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 at ikke sådan, man ikke kunne bruge markedskræfterne, men det var ikke dem, der skulle bestemme. Så der i starten af 90'erne, der får vi jo hele liberaliseringen af lejelovgivning og, og, hele den måde, man fører boligpolitikken på, hvor man for eksempel går ind og siger, at vi ikke længere har regulering, altså beskyttelse af lejerne i nybyggeri. Og det var muligvis nødvendigt. Det vil jeg nok kunne få nogle ældre enhedsliste folk på nakken og sige. På det her tidspunkt, fordi København var en fattig by, man havde brug for investeringer, og det var derfor, man også lavede det her 5 2 Måske skal jeg lige sige, hvad en 5-2-renovering er. Det er altså den her mulighed, som en udlejer har for, at øh, hvis en lejer flytter ud, så kan man renovere øh, lejligheden, og så kan man genudleje den måske til den dobbelte pris. Øh, og det sker i vid udstrækning øh, både på Frederiksberg og i København i den her tid. Problemet er bare, altså det var muligvis nødvendigt dengang, man brugte også by og havn til det med at finansiere metroen, og det var også muligvis klogt nok dengang, fordi problemet var noget andet. Men I var faktisk imod bare... det den ikke? Ja, det var vi. Ja, det, er det. det er jo det. Jeg synes, at det er paradoxale, fordi hvis vi går tilbage, uh, du ved mere om uh, København, end jeg gør sådan, uh, men, men jeg har dog alligevel fået overleveret historien mange gange. Altså, du skal jo faktisk ikke ret langt tilbage og ikke ret mange år tilbage og Der var mm. København jo noget helt andet. Fuldstændig. Dybt forgældet. Uh, der var rigtig mange dårlige ikke-tidsvarende mm. boliger. Du havde en havn. Altså, du ja. kunne glemme at bade uh, deri uh, uh, og altså i virkeligheden en hovedstad, der forfaldt jo. Absolut. Øh, og det er rigtigt, at man tog nogle greb dengang, som øh, har fået en, selvfølgelig både nogle positive konsekvenser, mm. men også nogle negative konsekvenser. Øh, sådan er det som regel, når vi gør noget. Ja. Der er en forsædende bagsæde af mynden. Men hvis ikke du havde gjort de der ting dengang, og som jeg husker, det var mm. I faktisk imod øh, det hele, øh, så tror jeg da ikke, du havde fået den hovedstad, vi har der. Det er lidt det samme med metroen, fordi jeg så et billede fra metroen forleden dag, der var fuldstændig propfyldt. Mm. Altså, jeg tror ikke, du kunne have presset en menneske med ind i metroen, men vi skal jo have den finansieret. Og det, jeg hører fra mange københavnere, det er jo, at man vil ikke nødvendigvis bygge mere metro, men man, vil virkelig gerne have, at metroen var tættere på en selv. Ja, altså... Og der er jo også et paradoks i det, der er, jeg, jeg, det, jeg, er der ikke der, der, er et paradoks, og jeg... Altså nu... Nu tog man nogle, også nogle fjollede beslutninger dengang. For eksempel solgte man ud af Københavns Kommunes egne billige boliger, og det var, fordi kommunen var ved at gå konkurs. Ja. Men det har jo været rigtig ærgerligt, for dem kunne vi virkelig godt have brugt i dag som en del af den billige boligmasse, og, og i forhold til også til kommunal anvisning. Men, men, men jeg tror, at, at nogle af beslutningerne tog man simpelthen, fordi man havde brug for investeringer, både i at få renoveret og i at få bygget nyt. Det, der bare ærger mig, det er, at man så ikke, når man nu står i dag, mm og har magten, som vi jo har jo sammen i Københavns Kommune, og, dermed også for eksempel i By og Havn, som selvfølgelig er lovreguleret, men hvor der dog er altså By og Havn, som jo ejer meget store dele af de udviklingsområder, vi har i København. Jeg synes på en eller anden måde, man, jeg savner, at man anerkender, at ja, det var muligvis nødvendigt dengang, men den strategi er, det er, en, helt ny situation, vi står i. Det er nogle andre udfordringer, vi har nu. Lige nu er problemet ikke at få investeringer. Altså, man er en idiot, hvis ikke man tjener penge på at bygge boliger lige nu, fordi det er... Altså, det er jo blevet en helt central del af, hvad kan man sige, kapitalismen, som man må sige lidt. Altså investeringer i real estate. Altså, det er jo derfor, vi har fået de her enorme spekulant øh, fonde ind, også i København, desværre. Blackstone og andre. jeg synes men, du egentlig om det, vi har gjort på Blackstone? Som er man det noget var, det, vi har lavet ja, sammen jo. Det synes jeg var en vanvittig vigtig aftale, og vi kan se, at den virker. Øh, til en vis grad. altså Blackstone har, så vidt jeg ved, ikke købt nye ejendomme siden, øh, og det har betydet noget i forhold til udviklingen på, øh, på, på legemarkedet. Men, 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 men altså, i forhold til, til legeboliger, der synes jeg, man burde se ned i, om ikke der skal ske noget mere. Jeg ved godt, det er en politisk udfordring, men det kunne både være i forhold til det her 5-2, men også måske, om, om det virkelig stadigvæk skal være sådan, at nybyggede øh, legeboliger er helt ureguleret. Mm. Altså i andre lande, i, i Sverige, de har så et lidt andet system, men der har man jo stadigvæk en regulering af priserne, også på nybyggeri. Og det, øh, hvis man gerne vil have ejerboliger også i øvrigt, så tror jeg, at det at gøre det til en lidt dårligere forretning at bygge øh, legeboliger, kunne være en... Øh, en vej til både at få mere alment, fordi man vil presse priserne lidt ned på byggegrundene, men faktisk også til, at man vil prioritere for, for, for dem, der bygger og bygge noget mere ejerbolig. Fordi hvis jeg sådan skal hvad kan man sige, sådan, lave et hierarki mellem, hvad jeg synes er, at de bedste boliger, kan man sige, så synes jeg jo selvfølgelig, at almen er det bedste. Men nu ser du, at folk ikke ejer deres egen bolig. Og det er jo rigtigt, at man ejer dem ikke helt individuelt, men det er jo faktisk de almindelige beboere i et almindeligt boligafdeling, som ejer boligen. Dem, der har skødet, dem, der bestemmer, hvad der skal bygges, de penge, de betaler, går tilbage og dækker udgifterne. Så egentlig ejer de det bare kollektivt. Men jeg synes, at almen er den bedste boligform, fordi det er den, der bedst forsvarer bevarer de her den her boligmasse som noget fælles. Men jeg synes da helt klart, at det næstbedste, det er ejerboliger og andelsboliger. Fordi jeg synes, at den værste form, det er jo den, hvor der er nogle helt andre, der ejer dit hjem. Altså dybest set, og nu er jeg jo også lidt længere ude på venstrefløjen end dig, men det, dybest set, så synes jeg æ, egentlig ikke, at der skulle være nogen, der æ, levede af at eje andre menneskers hjem. Altså jeg synes egentlig, at folk skal eje dem selv, enten kollektivt eller individuelt. Ja, det er rigtigt, der er vi jo egentlig, men, men det vi er enige om, det er, at det skal foregå på en, en ordentlig måde. Og når du siger, er vi helt færdige med at regulere, det tror jeg sådan set ikke, vi er. Altså jeg var, for noget tid siden, var jeg inde og besøge nogle lejere på Vesterbro i København, sådan rigtig Vesterbro, altså mm. nogle af de der sidegader til ned langs Istegade. altså rigtig sådan rigtig Vesterbro, gammeldags Vesterbro, folk mm. der har boet der i mange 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 år, og hvor øh, de så har haft problemer med nogle øh, store øh, ejere, Æ, og det de fortæller om, det er jo, at de næsten bliver sådan chikaneret ud, ja. at øh, så øh, hvis man som lejer siger, jamen min radiator virker ikke, eller der er noget mm. galt med faldstammen, eller så Det bliver det bare ikke repareret. Så er der måske en lejlighed, som ikke bliver udlejet til rigtige mennesker, mm. men hvor det så bliver holdt. Altså du ved, sådan, at det kan jo lyde åndssvagt, det jeg siger nu, men hvis der er fest, ja. af folk udefra i en opgang hver eneste weekend. Det kan jo drive folk til vanvid, og så bliver der måske ikke gjort ordentligt ren. Og det er så den måde, man prøver at skubbe nogle lejer ud på, og så kan man mm. næste gang, man lejer den ud, så kan man lige sætte huslejen op fuldstændig, og markant op. Vi snakkede om nogle steder en fordobling, nogle ja. steder endnu mere en fordobling. Vi gik jo fra enhedslisten under op til sidste folketingsvalg dør til dør i alle de ejendomme, der var blevet opkøbt af Blackstone og snakket med folk og skrev ned, hvad de fortalte, at der var fyldt med den slags ja. historie. Også noget med, at de vågnede op om morgenen, da der, der er cykelskoer reddet ned, uden at de er blevet sidder om, at det er den slags ting, ikke? Så, så det er, altså det er det er et problem, og jeg tror, vi skal være meget klar over, at det er nogle helt andre aktører, vi har inde på det marked nu, end det var før i tiden, hvor vi havde, du ved, der var det måske en eller advokat, der administrerede en lejlighed og lejede ud og sådan noget, eller en ejendom. Så, så det er den ene ting. Det er, at altså, det er jeg glad for, at, at, at hvis, hvis vi vil kigge videre ned, eller vi sammen kan kigge videre ned i, i reguleringen af, fordi det var jo en af de rigtig store landvindinger for arbejdebevægelsen. Det var jo dengang, man sagde, Altså, det var jo i virkeligheden et, et set med sådan en liberalistisk og en ret voldsom indgreb i, den, øh, i, den, i markedsøkonomien at sige, det kan godt være, du ejer en bolig eller en ejendom, men du må ikke selv bestemme, hvilken leje du sætter. Ja, ja. Det, det bestemmer vi sammen politisk, fordi vi har faktisk, vi vil gerne have en beskyttelse af almindelige lønmodtagere, de kan blive ved med at have en fornuftig husleje. Men det er jeg jo slet ikke bange for. Altså, fordi det, jeg ved jo, at det at have en bolig og også have tryghed i den bolig, det er jo... Præcis. For de fleste er også noget af det allervigtigste, aller og så får man børn og så bliver det endnu vigtigere, eller man kan blive syg. Og, så der er jo masser af, altså, der er jo kun Præcis. gode argumenter for at sikre, at der er en eh, både et ordentligt udbud af boliger. Men så vender vi jo en lille smule tilbage til, altså, hvis vi er enige om, at der faktisk er, også er behov for nogle flere boliger. Vi skal regulere, men der er også behov for nogle flere. Jeg synes bare tit I er lidt imod, at der så bliver bygget. Ja. Ja, ikke altid, men det er rigtigt nok at enhedslisten i København og også til dels på Frederiksberg har været øh, skeptisk over for mange øh, byggeprojekter. Ikke alle, som, som det der har været fremført, men, men mange, øh, fordi så har der været noget med noget grønt, øh, så har der været noget med at man synes øh, nogle andre trafikale problemer eller der ikke var den nødvendige infrastruktur. Og jeg altså personligt er jeg nok på den lidt mere byggevenlige øh, linje, og det, det kommer jeg også snart til at præsentere også ude på Frederiksberg, at vi gerne vil, vil gøre noget mere for at få bygget nogle billige boliger. Men, øh, så, så, det synes jeg egentlig, at øh, det vil jeg gerne anerkende, at, at, det er også noget, der skal gå op for, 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 enhedslisten, at vi står i den her, ved den her skillevej, som jeg beskrev før. Øh, men jeg synes bare forudsætningen for, at jeg synes, det er en god idé at bygge mere, øh, også der, hvor det måske kan, altså, hvor man for eksempel, det er, at, at vi er sikre på, at det, der bliver bygget, så faktisk også er billige boliger. Mm. Mm. Og ikke kun 25 procent, for det betyder jo 75 procent, det er dyre private udlejningsbyggerier. Og der tænker jeg, at altså jeg synes, det er rigtig godt, den aftale, I har lavet, øh, som giver de her muligheder for at gå op til 33 procent. Nu skal vi lige se den virke i praksis, fordi med de, den måde, priserne udvikler sig på nu, så det, kan det være, at det slet ikke er tilstrækkeligt. Nej, de rammer, der er også men, noget, man, holde man skal holde øje med, at. Øh at det så ikke er alle de private boliger, der bliver bygget først, og så til Præcis, allersidste almindelige boliger, så, så der er noget at holde øje med på, ja, der er, på det ja, der det. område. Men et sted, jeg virkelig synes, vi kunne tage fat når det gælder København, det var By og Havn, øh, som jo er lovreguleret, øh, og som jo er kørt efter den øh, linje, at man skal sælge dyrest muligt. De er godt nok, der er nogle små, der er lidt alburum, men det er ikke særlig stort. Og det øh, kan jeg godt forstå, det her med, at man skulle have finansieret metroen, at det, det, altså, det har været med til at finansiere noget gennem tiden. Men jeg tror bare, at... Og det var måske okay dengang, hvor vi ikke havde de problemer, vi står overfor nu. Men, men, vi står bare et sted nu, hvor at det er noget af det sidste område, vi kan bebygge, når vi snakker resten af Nordhavn, når vi snakker Riftshaløen, hvor Byhavn og jo også ejer noget. Og, og, der, der synes jeg godt nok, det er ærgerligt, at vi har noget, noget jord, vi selv ejer, at vi så ikke kan skrue øh, hvad kan man sige, andelen af almene boliger eller andre betalelige boliger op til jamen gerne mindst 50 procent. Vi skal nok ikke op, så vi er 75%, for vi vil gerne have mere blandede øh, byer, men, men i hvert fald op på 50%. Øhm, og, tror, og, tror du i virkeligheden også, at vi skulle diskutere, hvad en almindelig bolig er? Fordi der er jo i, altså efterhånden... Altså jeg har jo sådan en, øh, en, i virkeligheden en grundlæggende aversion mod, at vi øh, propper alt for meget ind i, i lovgivningen på alle områder. Og i dag er kravene til en almindelig bolig, de er jo enormt høje. Og det forstår jeg jo... I, altså i teorien forstår jeg det jo godt, fordi... Det skal have en, en ordentlig kvalitet, og det er folks bolig. Omvendt, så, så er jeg spørgsmålet, om vi også skal udfordre os selv lidt mm. der, fordi rigtig mange af os bliver skilt. Jeg tror aldrig, der har været så mange singler, som der er lige nu mm. i København. Det er jo også en af grundene til, at byen er vokset. Præcis. Fordi engang boede der ti øh, mennesker i en lejlighed, yeah. så røg vi ned på fire, øh, eller, og nu er der mange steder en, eller måske mm. halvanden ikke, fordi så er man fraskilt, og så er børnene der hver anden nu. Der kommer flere og flere unge, det er klart, ja. altså, fordi mange kommer hertil til for at studere. Så spørgsmålet er, skal vi også turde åbne sådan en diskussion om, altså kan man overveje sig sådan noget, det er ikke fordi, at regeringen kommer med et forslag om det, vil ja, jeg. Kan nej, lige det sige, men med sådan en sådan udvidet åbent, kollegietankegang, ja. mm. ikke? Altså, hvor sådan, den primære bolig i virkeligheden bliver mindre, og måske med mindre eller færre faciliteter, men så er der nogle flere ja. fælles faciliteter ja. for at udnytte byen bedre. Absolut. Altså det, det gør man jo allerede med ungdomsboliger og kollegieboliger til en vis grad, men, øh, men jeg synes også godt, at man kan overveje, at de gennemsnits- og minimumstørrelser, man har, bare kun for de almene. Fordi at problemet er, at hvis du lader de kommersielle aktører, altså store kommersielle aktører, bygge mindre, så gør de det. Øh, fordi at, altså, så kommer vi bare til at som lønmodtagere betale mere for det samme for færre kvadratmeter. Altså, fordi man, man flytter ind i en bolig, og man betaler det, man kan. Altså, hele problemet med med det her boligområde, det er jo, det er ikke så egnet til markedsøkonomi, vel? Fordi selv hvis man, selv hvis man ligesom generelt tror på udbud og efterspørgsel, det er ligesom den bedste måde at organisere produktion på, så problemet lige præcis på det her område, det er jo, at udbudssiden ligesom er fysisk, hvad kan man sige, begrænset. Så det er sådan, det er sådan i udgangspunktet, er sådan lidt monopolagtigt, og derfor så Øh, så er det en, der er brug for en helt anden regulering, selv hvis man i øvrigt synes, at markedsøkonomi er en, en, en god måde at indrette sin planlæg, sin produktion øh, sin sin på. Men, øh, og det er derfor, jeg tænker, at jeg synes helt sikkert, altså, at give de almen friere rammer, også til at bygge nogle flere mindre boliger, end hvad man har bygget hed til. Det, det synes jeg... Ja, og specielt hvis man har noget mere fælles af der begynder vi jo også at tænke anderledes. Lad os tænke i de her seniorbofællesskaber og tværgenerationsbofællesskaber. Der, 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 sker der også nogle rigtig gode ting i den almen bevægelse lige nu, fordi den har også været lidt, lidt stiv og socialdemokratisk, hvis jeg må være så. så fælligt. ja, ja men, men, det tror jeg er rigtigt, ja. at der er kvadratmeter regler, ja. og der skal være så så gode faciliteter. Hvad altså, giver rigtig god mening, men hmm. vores familieliv forandrer sig jo radikalt. Nu talte jeg lige forleden dag med en god veninde, som er ved at blive skilt, og for hende var, altså en skilsmisse altid hård, ja. men tanken om at skulle bo alene, og hver anden uge er børnene ikke hjemme, og så være helt ind. Ja. Så hun er i gang med at ja, altså, prøve sådan, på tværs af noget generation, om man i virkeligheden kan, <laughs> kan gøre noget. Og det tager vores, altså det tager byen jo faktisk ikke højde for nu overhovedet. Men hvis vi kunne bruge den almene ramme til noget af det, det er der nogle forsøg med nu. Du har måske hørt om det, der hedder Urbania, som er et, øh, jamen altså, det er et meget sådan, lidt projekt med kollektiv og bofællesskaber og seniorbofællesskaber, men som er ved at bygge op det ude i Lundtoftegade i, øh, i en ramme, som KAB ligesom faciliterer, men som ligesom ligger lidt på kanten af den traditionelle almen bolig, og det synes jeg er enormt spændende. Vi, Tænker meget ude på Frederiksberg i det, der hedder øh, byggefællesskaber. Altså når vi for eksempel skal bebygge hospitalsgrunden, altså ud over almene boliger traditionelt, så have mennesker, som selv byder ind og siger, at vi kunne egentlig godt tænke os at overtage den her ejendom, og sætte den i stand og bo der sammen. Men hvis vi kan tage det ind i den almene ramme, så sørger vi også for, at den værdi, der så stiger i jorden og i bygningerne, den bliver en del af fællesskabet. Det, der er fantastisk med de almene boliger, det er jo, det er demokratisk, det er, hvad hedder det, non-profit, og det her cirkulære med, når man så har betalt sin gæld ud på den her, så beholder man jo den samme husleje. Halvdelen af den beholder man selv i foreningen, og halvdelen går til den her landsbyggefond, som vi så bruger jo nu til at bygge nye almindelige boliger. Det synes jeg er sådan et, et smukt princip, altså det man selv har fået, at man med til at give videre til til nogle andre. Men jeg elsker jo grundlæggende den almindelige tanke, men hvis jeg må være advokat lidt, så. Um så er der også sket noget som er vil jeg tror lidt svært for dig at tale om, end det nok er for mig, nemlig at vi har fået øh, også i bolputing et meget, meget meget etnisk opdelt Danmark. Og øh, lige så glad jeg er for alle mine boligområder, lige så bekymret jeg er jeg over øh, områder, hvor beboerne med god grund faktisk er bange for at gå ud om aftenen, fordi der er for meget kriminalitet for eksempel, ikke? Øh, og hvor øh, øh, koncentrationen kan man sige er udfordringer. Og det kan være af for, forskellige art simpelthen bliver for stor til, at, at man har et velfungerende boligområde. Mm. Tør du også overhovedet gå ind i en ja, diskussion absolut. af det? Altså, jeg, tror, man, jeg tror, man skal lige passe på med det med, at de satte lighedstegn med etnicitet og kriminalitet, fordi det, det handler nok mere om social status og kriminalitet. Der har altid været områder, også før vi fik folk med anden etnicitet til Danmark, som var lidt plaget af, af, af mere kriminalitet, fordi de mennesker, der boede der, var fattige og havde det mere skidt. Men, men, men det er ikke, fordi vi bør gå ind i den diskussion. Men, men der er ingen tvivl om, at der også er noget, der handler om min, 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 far bor i en, øh, en almindelig bolig ude i Farum, og der snakkede jeg med hvad hedder det, øh, bestyrelsesformanden derude, og de, han havde været der i 25 år. Han var en rigtig gammel socialdemokrat. Og de havde fået lov der tilbage i 80'erne til at ligesom lave en meget mere sådan... De havde bygget nogle skuer ned i gården og noget fælles ølstue og alt sådan noget. Der. Der, der, havde været en meget, meget velfungerende almen bolig, og den, han tog rundt de andre almen boliger og fortalte om, at de havde gjort lidt op med de der stive rammer. Men de sagde jo, at, at problemet nu var, at at de havde oplevet en meget forskellige Det var sgu ikke, fordi de havde noget mod folk, der kom fra andre lande, men, men det var bare gået så stærkt, øh, og der var kommet så mange, og, og de, var, de, var, altså, de var ikke racister eller noget som helst, de her mennesker. Det var bare en oplevelse af, at der kom sgu ikke rigtig så mange længere til, når der mm. skulle slås katten af tynden, eller der var ikke mm. så mange, der meldte sig til, til de fælles opgaver, og, og derfor syntes de, det havde ændret sig meget rundt omkring dem, ikke? Og, og derfor er jeg jo fuldstændig enig i hensigten om, at vi skal helst bo blandet. Og det er ikke godt, når der kommer en hel masse flygtninge og indvandrere og bosætter sig i de samme områder. Jeg er jo bare lidt kritisk over for den løsning, som, som regeringen har altså med, med ghetto-loven, fordi jeg synes, det er ligesom om, at man, man kun ser på den almindelige boligsektor og siger, her må I ikke bo, men man finder sig ikke det sted, hvor man så kan bo. Og der synes jeg jo, at man skulle være modig, og det har I jo også talt om. Privat anvisning? Om. Ja, jeg synes ja, ja, jo, at man er, skulle have anvistning til, til det private udlejning, ja, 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 ja. og så skulle man være i langt højere grad også være parat til at gå ud og bruge penge på at opkøbe ejendommen, og forvandle dem tale med. Altså Det er ikke nok, at vi blander de områder, der er de fattige, vi skal også blande de områder, der er de rige, og det kræver noget, noget mod, og også nogle slagsmål, tror jeg, med højrefløjen, fordi de har jo ikke noget mod. Altså, hvis man læser ghetto -loven, så står der jo, at der er tale om ekspropriation, og der er, en, der er mulighed for en grundlovsag. Jeg, tog diskussion med Ole Birke Olsen, kan jeg huske nede i salen, og sagde, har du læst det her lovforslag? Jeg troede at en at Liberale Alliance var for at beskytte den på et ejendomsret. Men det gør ghetto-loven jo ikke. Den siger jo, hvis ikke man de her boligafdelinger sige, efterkommer, jamen så kom, så man dem og overtager dem. Og det er jo meget voldsomt, og der spørger jeg altid, tænk hvis man sagde det samme om et parcelhuskvarter kvarter i ikke? Hvis ikke i ret, så tager vi jeres huse, ikke? Eller jeres hjem. Men, øh, så jeg er enig i diagnosen, og problemet, i, til en vis grad i hvert fald, der er også nogle gange lidt overdrivelser, fordi når jeg snakker med folk, der bor i mange af de områder, som ligesom har et dårligt ry, også for noget som for eksempel urbanplanen og sådan noget, så er der jo mange, der er utroligt glade for at bo der. Vi har Stjernen ude på Frederiksberg, som også er sådan en, der har lidt dårligt ry. Der er en lang venteliste, og folk elsker at bo der. Øhm, så, men, men helt sikkert, vi skal have blandet øh, by. Vi skal bare gøre det på Men ja, der er jo også nogle steder, hvor det, ikke, altså, hvor det simpelthen ikke er rart at være. Altså hvor kriminaliteten, er højere end andre steder. Ja, og, ja. og, øh, at, og problemet med kriminalitet er jo, at hvis det, hvis det kommer ud af kontrol, så er det jo så stærk en kraft, at den sætter alt andet ud af spil. Ikke? Fordi det er jo... Det er jo øh, altså, mm. kriminalitet er jo grundlæggende øh, sådan en virkelig kedelig skolegårdslogik ja. om, at de er stærke. Altså, dem, der er truende. Og det behøver jo ikke være, at man er fysisk voldelig. Mm. Det kan jo også bare... Jeg var i et stort boligområde i Køge, for eksempel, hvor... Øh, noget banderelateret, sådan store grupper af, mm. af unge drenge og mænd, de bare havde placeret sig midt mm. i det der store boligområde, og ingen andre turde gå ud. Altså, mm. blev tømt for børn. Øh, de kvinder i området, der ikke gik med tørklæde, øh, ja, mm. de turde ikke gå ud, fordi så fik man at vide, at man var blevet for dansk. Mm. Øh, der var ingen, der ville have deres teenager ud, når det var mørkt, fordi man anede ikke, om man blev slået ned. Der var åbenlyshashallen, der blev kørt vanvidskørsel og de der ting så det, det kan jo altså som du selv siger fra farm det kan jo ændre et boligområde i løbet af ingen tid hvis det er de dårlige kræfter der får lov til at tage overtaget det er jo, det er jo derfor jeg mener det er nødvendigt at regulere, fordi det, det der det, det løser sig ikke af sig selv ja. tror jeg. Ja, jeg synes bare den, hvis man skal regulere, så var det måske bedre netop at finde ud af hvor er det at folk skal have mulighed for at flytte hen ja. og det vil sige at få bygget mange flere almindelige boliger, som også man kan sprede det her ud, for det er jo også, altså det er jo, Folk kan komme for, med flygtningbaggrund og være pragmatiseret. og alt muligt. Så selvfølgelig skal den, jeg, jeg hader at tale om sådan noget som en byrde, men det kan det jo godt være, hvis det er folk med store sociale problemer. skal, skal vi helst ikke pålægge nogle få, øh, få øh, almindelige boligforeninger. Øh, så, så jeg tror, jeg er enig i, i, i en del af diagnosen i hvert fald, men lidt uenig i den måde, man har, har grebet den på. Og så tror jeg, den ting, vi skal huske, som både er positivt og, og negativt, det er, at jeg tror, at den almindelige boligsektor kommer til at forandre sig rigtig meget, i hvert fald når vi snakker København. Fordi som vi var inde på helt indledningsvis, som du sagde, så er den generation, der vokser op nu, medmindre de har forældre med mange penge, eller meget friværdi selvfølgelig, så kommer de ikke kommer til at, ikke. De kommer ikke til at kunne få en andelsbolig eller en ejerbolig. Og det vil sige, at den almindelige boligsektor, tror jeg, bliver middelklassens boligsektor også fremover. Altså arbejderklassen og middelklassen i langt højere grad. Det bliver ikke et sted, hvor det kun er hvad kan man sige, folk der er eller det, er det heller ikke i dag, det er det nemlig men, heller ikke i dag. Men andelen vil forandre sig. Altså det vil, og det vil også løfte de her områder, fordi der kommer folk ind, som måske har endnu flere ressourcer. Så jeg tror, at den almindelige boligsektor bliver meget anderledes om 10 år end den er i dag. Øh, og det er også derfor, at vi skal have mere af den, fordi at øh, det, det, det bliver den boligform, som som bliver den eneste mulige for rigtig, rigtig, rigtig mange helt almindelige lønmodtagere i i de store byer. Nu har vi talt rigtig meget øh, sådan klassiske boligpolitik, og det er egentlig meget rart at få lov til. Det, det, det er jo sådan sjovt at tænke på, at boligen er et af de steder, vi er allermest, og det fylder næsten ingenting i den, altså i den politiske debat. Altså, det, er, det er jo sådan et paradoks, ikke, når, når man tænker på, hvor vigtigt det er. Jeg kan jo godt gå en gang imellem og tænke, at det der not in my backyard, det er godt nok noget spændt ud til at gælde rigtig, rigtig meget. Jeg har altid haft det anstrengt med det, det startede i sin tid med, at man så ville man måske ikke have folk, der var blevet udsluset fra fængslet til at bo i nærheden af en, eller folk, der var dømt for alvorlig kriminalitet. Og, så, og det kan man have forskellige holdninger til, men det, men det er meget, meget svært at få et samfund til at fungere, hvis øhm, den store brede del af den danske befolkning definerer, at der er rigtig meget, man ikke vil være nabo til. Og jeg synes jo pludselig handler det også om vindmøller, og det handler om øh, infrastrukturprojekter, og det handler om solceller, og... Naturområder. Øh, na, ja, ja, når, men ja, det vil man jo så gerne have, mm. men, men, øh, men mange, jeg kan huske, at for noget tid siden startede vi jo også en snak om, om ikke det ville være meget godt med almindelige boliger på Christiania. Det er et mm. stort område, der ligger midt i København, øh, som, hvor jeg tror, der er plads til, at man tager et større socialt ansvar end det, man gør i dag, og det, det det var der heller ikke så meget stemning for, tror jeg. tror, det ligger nærmest i den boligaftale. Ja, men jeg tror ikke, de er så glade for det, som har jeg i hvert fald forstået. Der er i hvert fald en diskussion derude. Men det gælder jo rigtig meget, at jeg synes, der er meget tendens til at sige, vi vil gerne have udvikling, vi vil også gerne have nye boliger, men det skal ikke lige bygges her, hvor vi bor. Hvordan ser du det? Jo, men det forstår jeg godt, og som jeg var inde på tidligere, så er det også helt sikkert, at vi også på den del af venstrefløjen, jeg er, er nødt til at også tage nogle af de her diskussioner. For eksempel, er det altid vigtigt, at bebyggelsesprocenten øh, er på et eller andet skematisk niveau, eller er der nogle gange, at vi godt kan sige, men hvis det her handler om en, en, en bydel, hvor der i forvejen ikke er en altså høj bebyggelsesprocent, så kan man måske godt gå, gå højere op, for eksempel. Altså, vi skal passe på med at have de der meget firkantede holdninger, fordi, altså, sagen er lige nu den, altså, for eksempel på Frederiksberg, hvor jeg bor, hvis vi ikke gør noget, så fortsætter den ske udvikling. Altså, hvis ikke vi bygger nogle billige boliger, så der forsvinder måske et par hundrede billige... Det er bare et skud i tågen. Et par hundrede billige boliger måske om året. Hvis ikke vi bygger nogle nye billige boliger, så er Frederiksberg bare en by, hvor man ikke kan bo, hvis man er almindelig lønmodtager om, om, om måske 10 år. Så, så, så bliver vi nødt til at gå ind i de her dilemmaer og sige, ja, det kan godt være, at at vi så fortætter lidt mere, end hvad vi egentlig måske ville have, have syntes var det bedste, men, men det er forudsætningen for at få en, en blandet by. Så der er nogle dilemmaer, som også min del af Venstrefløjen skal gå ind i. Og så bare lige i øvrigt, nu du siger det med boligpolitikken, ros, øh, det er ikke så... Jo, jeg roser sgu også regeringen sit, men øh, altså, det, at I har gjort boligpolitik til en politik igen, selvfølgelig også øh, i meget høj grad også med, med, med Kåre som som jo har været, synes jeg en virkelig god boligminister, jeg var lidt, med al respekt for den nye, så var jeg lidt ked af, at han, han blev flyttet på en anden post. Jeg synes, altså, og med chance for at lyde lidt dogmatisk, altså, boligpolitik er klassekamp. Altså, det er et af de steder, hvor vi virkelig fordeler samfundets værdier. Det er et af de steder, som har en enorm betydning for, ja, hvordan vi fordeler samfundets ressourcer og muligheder, hvordan vores vores samfund er, og det har alt for længe været sådan noget individualiseret noget, der bare handlede om, at hvis jeg bare lige klarer i den her roulette og får købt på det rigtige tidspunkt, eller er heldig at have nogle kontrakter. Øh, og det, det der, synes jeg, I har, altså det, jeg synes ikke, at øh, regeringen er gået langt nok, øh, men jeg synes, at I har været med til at politisere boligpolitikken igen, og det tror jeg er sindssygt vigtigt, og jeg tror, det bliver et endnu stærkere felt. Kigger vi ud på byer som Berlin, hmm. Barcelona, Madrid, hmm. London, vi kan se, at de sociale kampe omkring bolig de bare vokser. Mm. Og det tror jeg også, vi kommer til at se i, i Danmark. Men det er jo så også nogle byer, som gik alt for langt i øh, at tømme, altså, tømme bymidten nogle steder for sådan et rigtigt liv. Ikke? Fordi der sker jo også noget, når man giver folk lov til at komme ud fra og købe boliger op, som de så måske mm. kun er i øh, en gang hver halve år eller en gang om måneden. Altså, jeg synes jo virkelig, at vi skal holde fast i, at boligerne i København det og i byen mm. i det hele taget, det er for folk, der faktisk bor der. Jeg kan jo godt lide, når du siger det der. Vi bliver også nødt til at gå på kompromis med nogle ting. Der er nogle dilemmaer, hvor man ikke bare kan altså, stå og mm. sige, hvis ikke det bliver på en bestemt måde, så kan det ikke lade sig gøre. Men tror du overhovedet, det er også et lidt større spørgsmål, bliver der nogensinde plads til dilemmaerne øh, på de sociale medier? Altså den, den, jamen, den politiske debat, vi er ved at have i Danmark, synes jeg jo ofte bliver sådan meget... Øh, enten er man virkelig for noget, eller så er man imod noget, men alt ja. det, vi har siddet og talt om her... Jamen det er jo sådan, okay, skal vi, hvor, hvor store krav skal vi stille? Hvad skal vi gå på kompromis med? Yeah. Får vi nogensinde mulighed for at have den type debat igen? Det håber jeg, fordi nu har jeg jo været væk fra Christiansborg et par år eller tre. Og det, jeg savner allermindst, det er det der polemiske teater, som kører alt for meget, hvor... Altså de der korte statements, hvor man bare prøver at få tingene til at se ud som om. Det er dilemmafyldt. Jeg foretrækker altid sådan en debat, som vi har her, hvor man ligesom på begge sider af bordet kan sige, ja, øh, der er ting, der er svære. Øh, men øh, men altså, for eksempel Twitter er jo bare et format, hvor der kun er et, at hvis den tegn, og det gør jo, at tingene altid bliver firkantet, det tror jeg, vi alle sammen nogle gange falder i, og så kommer man til at gøre tingene for, for firkantet. Men jeg synes, vi har en, en, en virkelig opgave i, altså at få drøftet. Vi har alle sammen hver især et ansvar for at vise, at øh, man faktisk godt kan være i tvivl om ting, Øh, og man faktisk også godt kan rykke sig øh, politisk, hvis man møder overbevisende argumenter øh, for noget. Øh, det er i hvert fald min oplevelse, at det er noget, som almindelige mennesker, altså mm -hmm. danskerne, sætter. Altså det, at man vagler lidt, eller, eller hvad kan man sige, man mm -hmm. ikke vagler, men det, at man udtrykker tvivl, det er ikke noget, folk ja, det, og det, ikke bryder sig om. Det nej, og det behøver med. ikke at være et tværhedstegn, nej, præcis. som det ofte udstilles. Det kan jo faktisk også være, fordi vi er nysgerrige. Ja, Eller er ja, fordi I vi tvivl. er i bevægelse et nyt sted hen, ja. ikke? og det, det, skal man også kunne være, som parti skulle hilse at sige, efter at have været forenhedslistens årsmøde her. Nå, Pelle, jeg synes faktisk, det har været en, jeg synes, det har været en, en, en god snak. Altså også med noget, mm, nogle overvejelser og noget pragmatisme øh, i, hvordan vi gør det. Jeg, jeg synes jo, det er meget let at få øje på sådan skrækscenarier, når vi taler byudvikling. Altså, tømte midtbyer, hvor det, en by, hvor det kun er de rige, der har mulighed for at være. Etniske opdelte byer, det er det, vi ser rundt omkring, rigtig, i rigtig, rigtig mange vestlige lande. Og en, en by, der fortrænger, kan man sige, det almindelige levede liv. Men nu, nu er det jo skrækscenarier, som er det vigtigste. Altså, det vigtigste er jo faktisk, at vi gør det modsatte. Ikke? At vi er håbefulde. Og at vi selvfølgelig også træffer nogle af de beslutninger, der skal til for at vi vi kan komme derhen. Så et, et, et måske et sidste spørgsmål for mig, altså hvor tror du byen udvikler sig hen? Hvor vil du gerne have den udvikler sig hen? Og hvordan kan vi også tænke i i vores byudvikling og vores bypolitik og få skabt nogle gode fællesskaber? Fordi jeg jeg synes, vi lever i en tid, hvor fællesskaberne får lidt dårligere levevilkår, og jeg tror at grundlæggende at det er fællesskaberne der er ja, faktisk er det vigtigste i vores liv. Det er jeg fuldstændig enig i. Det er det, der betyder allermest for os, både på det nære, men også det lidt større fællesskab, vi har sammen med vores, i vores land. Hvad hedder det? Jamen altså, jeg håber, øh, at, vi har en, at vi kan bevare også hovedstaden som, som en by, hvor helt almindelige mennesker kan bo. Folkepensionister, lavt lønnet, arbejdsløse, unge. Men hvis vi skal sikre det, så er vi nødt til øh, at anerkende, at vi står et nyt sted, end vi gjorde for 20 år siden, og at der er brug for nogle andre løsninger, nye former for regulering. Øh, fordi at øh, hvis vi ligesom bare lader stå til, øh, eller i hvert fald gør, som vi gør nu, så går det desværre, øh, når, det, når vi ser på boligsamsætningen, i den, i den forkerte retning. Men vi har nogle fantastiske muligheder. Vi har Nordhavn, vi har Refshaløen, vi har nogle virkelig fine steder, hvor vi kan udvikle bydele, hvis vi har viljen til at sikre, at det bliver blandet bydele, hvor der bliver plads til både noget natur og noget biodiversitet, men altså også boliger, som almindelige mennesker har, har råd til at bo i, og meget gerne på tværs. Jeg elsker idéerne om at integrere i de samme bygninger. Det har vi faktisk gjort ude på Frederiksberg et enkelt sted, hvor vi har både har almene boliger, måske lige paver boliger øverst op, og, og på den måde får nogle, nogle byer, der ikke bare er blandede i kvarterer, man faktisk er blandet i, i huse, Og det er det, vi skal gå ind og understøtte og skabe rammerne for. Men, men det kræver altså en, noget politisk mod, og nok også øh, måske nogle politiske slagsmål med, med den øh, højrefløj, der altid historisk har ment, at vi skulle egentlig bare holde øh, snitterne væk, og så bare lade, lade markedet øh, styre og, og med, med den skævgang, det så, så, så skaber på boligområdet. Og det lyder også til lidt færre dogmer måske på. Venstrefløj. Absolut. Vi skal alle sammen være i stand til at gå på kompromis, fordi vi har en fælles opgave med det her. Og det er jo fantastisk, at hvis vi kigger på hovedstaden, så har vi jo faktisk et, et meget stærkt øh, flertal blandt øh, det, man kunne kalde de røde øh, og grønne partier. Du får simpelthen det sidste ord i dag. Tak for, at du kom på. Det bliver nok sidste gang. <laughs>